Selvom OB har været Danmarks førende hold i Europa, så var det ikke til at se på spilletrøjerne, eller skal vi kalde det svedtrøjer. Dommer Jesper Bæk Overgaard vil ikke tillade OB's sorte udbanetrøjer, da Horsens har et sort ærme på deres hjemmebanetrøje. Derfor måtte OB's holdleder i gang med sprittusen. Men trods den aparte udklædning, så lignede OB sig selv. De var farlige på dødboldene, men her var Søren Jokumsen dog vågen. Horsens så ud til at have fået lidt ekstra bid. Her er det tilbagevendte Besat Berisha, der viser, at han kan sætte fod i løjerne. God 1-2 med Gilberto. Men OB var det styrende hold. Her fanger Jeppe Kurt en lang fremlægning. Og Enevoldsen følger op, men endnu en gang er Jokumsen et skridt foran. OB er dog først over anden boldene. Michael Jacobsen rykker frem. Og generelt var OB et hold, der ville frem over plænen. Omstillingsspillet har været et af OB's våben i Europa. Og se bare her, hvad der pludselig venter Horsens. Andreas Johansson driver den frem. Og hvilket spark har Johansson. Dræberinstinktet er taget med hele vejen fra Spanien. 1-0 til OB. Og spillet hos Horsens var måske ikke prangende, men de tre angribere var farlige hele dagen. Og det med Sena på stolpen og offside efterfølgende. I anden halvleg fortsatte OB med vanlig stil. Dødbold og Sjetil Væler tæt på. Horsens var måske en smule frustreret. Allan Søgaard ligner i hvert fald en sur mand. Gul kort for Saxen på Enevoldsen. Den var ikke alt for god, Allan Søgaard. Men måske skruede Allan Søgaards intensitet op for Horsens. I hvert fald fik de rystede Kasper Bøgelund. Her spiller han Niels Lodberg helt fri. Og Massena er en skostørrelse fra en scoring. Og meget usikkert spil af Kasper Bøgelund. Og så kunne Horsens som ind også finde en farlig dødbold frem. Lejesven Berisha, han var Horsens farligste hele dagen. Her kommer Sasa godt ud. Men det er altså flot spil af den lejede Kosovo-albaner. Og alt det lige ved og næsten var ikke til at tage for Horsens. Her kører det fuldstændig over for Gilberto. Han havde ellers spillet en god kamp, men det her er en regulær svinestreg og fortjent rødt kort. Det blev faktisk til 5 gule og 1 rødt kort i kampen fra Jesper Overgaard. Og det hele endte i frustration for Horsens. OB hiver en 1-0 sejr hjem i forårsåbneren i en ikke alt for skøn, men hård kamp.